Udviklingsarbejde er mere end sundhedsklinikker og rent vand. Nogle gange handler det om ord. Masser af ord. আবার ওই ছেলে সন্তানক বেশি আবার লক্ষ্য করিবেন মেয়ে সন্তানক কম করিবেন এটা আবার ফির করা যাব না Som her i det nordvestlige Bangladesh, hvor Folkekirkens Nødhjælp med penge fra EU støtter arbejdet med at give den fattige landbefolkning styrke og stemme. Indsatsen bliver organiseret i mere end 350 lokale borgerforeninger, og det handler for eksempel om børneægteskaber. Mariam er 14. দু মাস আগে কি হয়েছে আমার আমি তখন আমার আম্মা আমার বাপ মা বিয়ে দিতে চায় তখন আমি ফেডারেশনের চেয়ারম্যানকে জানালাম জানি মানুষে কথা বলে আর কি দুপুরায় আর কি চেয়ারম্যান হয়ে ফেডারেশনের সব কিছু করতে পারবে উনি মিটিংকে ওদেরকে বলছি বুঝায় যে অল্প বয়সে মেয়েটা বিয়া দিলে তার শরীরের দিক দিয়ে ক্ষতি হবে অল্প বয়সে আবার বাচ্চা হবে বাচ্চা হলে তার পুষ্টির অভাব হয়ে যাবে বাচ্চাটাও অপুষ্টি হবে Ægteskab før man er fyldt 18 er forbudt i Bangladesh. Men det sker ofte, at traditionen overtrumfer lovgivningen. বলছে আজ আইন সঙ্গত দানা আর তাছাড়া মেয়েটা জানে মেয়েটা তো যুব ফোরামে প্রশিক্ষণ পাইছে Ægteskabet blev stoppet, og nu venter Mariam på at begynde i skolen igen. Men borgerforeningerne er også rammen om andre aktiviteter, båret af frivillige kræfter. Unge lærer om deres rettigheder for at forebygge overgreb og sexchikane. Kvinder lærer om sundhed og hygiejne, og de kan tage sygekurser, så de kan supplere familiens indkomst. Mange foreninger har internetadgang, hvor bønderne kan få hjælp til for eksempel at finde oplysninger om de mest effektive dyrkningsmetoder, eller hvordan man søger regeringen om et stykke jord. Og mange steder opretter de rislagre, hvor de kan gemme overskuddet fra høsten og sælge det til en højere pris senere. Borgerforeningerne arrangerer også klassiske politiske møder, hvor de fattige bønder kan få deres lokale politikere i tale. Det er ofte svært at få magtfulde mennesker i tale i et Bangladesh med meget stærke hierarkier, men det er en evne, der kan få stor betydning. For eksempel, når det handler om jord. I Bangladesh kan fattige, helt uden jord at leve af, få tilkendt et land. Men vi taler ikke idylliske, frodige marker. Det er ofte små striber land, som er næsten ubrugelige. For eksempel klods op ad en stor vej. Tahuders familie boede i 16 år på noget jord, de havde købt af svindlere. For det viste sig, at jorden tilhørte staten, og en dag ville staten gerne have sin jord tilbage. I alt 14 familiers huse blev ødelagt, og der stod de så, hjemløse og jordløse. Men i borgerforeningen havde Tahuder lært om jordløses ret til jord. Og hun havde lært lidt om den taktik og vedholdenhed, der skal til for at besejre et byråkrati. ওখানে বর্ণনাটা হয়েছে যখন আমরা আমাদের বাড়ি ভাঙে দিছে বাড়ি ভাঙে দেওয়ার পরের দিনে আমরা 14টা পরিবারে চলে গেছে ডিসি অফিসে যাই ওনাকে বললাম যে স্যার আমাদের থাকার কোনো বাসস্থান নাই আমাদেরকে থাকার জায়গা করে দেন এটাও সরকারি মাটি আমাদেরকে সরকারি মাটি দেখে আমাদেরকে দেন আপনারা নিজে আমাদেরকে জমি বাইর করে জায়গা দেখা দেন আমরা নিজে বাড়ি করব আমাদেরকে ঘর দুয়ার উঠে দিতে হবে না আমরা নিজে করব আমাদেরকে জমি দেন Kommissæren bøjede sig for presset og overdrog en smule jord til familierne. Og nu har de statens officielle papir på, at jorden er deres. Den stædighed, Tahuder lagde i arbejdet, belønnede lokalsamfundet med at vælge hende til formand for borgerforeningen. Her hjælper hun nu andre familier med at få tilkendt lidt jord. De mange små borgerforeninger er med til at gøre en stor forskel. Det er ikke raketvidenskab. Og det er ikke altid lige spændende. Men det er et helt nødvendigt grundlag for at udvikle et demokrati, hvor selv de fattigste har en stemme. Arbejdet, som EU støtter her, handler om langsigtet udvikling. Det handler om, hvilken fremtid de svageste i Bangladesh driver hen imod. Om at blive i stand til selv at sætte kursen for sit eget liv. Og den kamp begynder med ord. Tahuder vil blive ved med at tale for folk i hendes forening, der har ret til jord. Mariam tør ikke tro på Tahuders ord,
Hun er bange for, at forældrene alligevel gifter hende bort i løbet af et par år. Men diskret og forslukket kamera slår formand Tahuta fast. Om et par år er vi i borgerforeningen her stadig. Den fattige landbefolknings rejse mod rettigheder og demokrati er lang. Og båden når ikke i land på en enkelt dag. Men den er på vej.